Ramasjang er med på Island i år. Og Ramasjang, det giver ikke Ramasjang, men det giver genlyd på Island. Der har været rigtig stor interesse for at komme og høre om det meget unikke samarbejde, der er mellem Danmarks Radio, bibliotekerne i hele landet og også Palle Skaverud. Det er virkelig noget, der giver lys i øjnene på tilhørende, når jeg fortæller om, at vi har et nationalt projekt, hvor vi går ud og møder børnene der, hvor de er. Både når de ser tv, når de bruger nettet, og så også når de kommer på biblioteket. Det er ikke noget, der er set andre steder, og det er noget, som der bliver spurgt meget ind til, hvordan gør vi det, hvordan har vi fået projektet i gang, og hvordan kan vi så bruge det hjemme hos os selv, spørger de om. Så det giver virkelig genlyd at have Ramasjang med på Island.